Hej alle sammen, og velkommen til endnu en gang Assassin's Creed Multiplayer Deathmatch. I dag spiller jeg som The Trickster, som I kan se her, og mappet er Rome. Og I skal i dag være vidne til det mest fail-spil, i hvert fald de første 5 minutter, som jeg nok nogensinde har spillet. Det starter, som det næsten altid gør, når jeg spiller med, at jeg dør, og jeg kommer til at vælge det forkerte sæt også. Jeg vælger Hit and Gun og Smoke. Det var ikke meningen, jeg ville vælge min Poison, og ren refleks kommer jeg til at vælge den bare igen, og så tænker jeg, nå, så vil jeg da lige skyde ham. Og lige nøjagtigt, som jeg skal skyde ham, løber han lige rundt om en mur, så jeg rammer en mur i stedet for ham. Ja, ja, det lykkedes mig så at nakke ham over i ren hissighed, løber jeg bare over, og så nakker ham i den skide høballe der. Nu kan da kraftedeme være nok, nu vil jeg have et eller andet kill inden for det første minut i hvert fald. Og vi prøver at se, nu er jeg så efter The Champion. Og ja, ham der, han var lidt for tydelig. Og jeg troede, jeg skulle stunne min gode ven The Renegade der, men nej. Han havde også hans smoke bomb klar, så han kastede sin, og så lykkedes det ham at nakke mig. Æv, bæv, bussemand. På den igen. Og jeg får ikke noget takket, om min gruppe står her og ved ikke rigtig, hvor den skal gå hen. Og jeg skal efter det, vi siger. Er det ham? Jeg tror, det er ham. Og jeg har sådan lidt hende af The Vanguard. Hun er så meget efter mig. Hun er så meget efter mig, og nu går hun som den anden, og det var hun måske ikke. Jo, det var hun. Jo, det var hun. Ja, au, au, au. Hvad skulle det til for? Og jeg havde ikke nogen smoke bomb, jeg kan ikke gøre en skid ved det. Nå, og det er alle sammen level 50'ere, der er med i den her. Jeg tror, der er en enkelt, der er under level 50, så det er altså folk, som har spillet rigtig, rigtig mange timer. Så hvis man fucker op, så fucker man altså rigtig op, og når det først går galt, og man er på den her glidebane, så gør alt bare galt. Og lige nu ser jeg efter, nu kan jeg ikke holde styr på det navn, The Sentinel selvfølgelig. Og jeg så, han løb rundt der, og jeg vil godt lige fange min smoke bomb, så jeg kan poison ham. Og så valgte han lige at gå om igen, og sådan, og ja, flot, fucking OMFG. Jeg var lige bag ved ham, jeg spammede stun, og så kommer min pursuer gående imod mig og nakker mig, inden jeg kan nå at stunne ham. Og nu har jeg bare sådan et, han er ingen steder. The Renegade, hvor er han? Han er ingen steder. Jeg kan ikke se ham, en eller anden smider en smoke bomb. Nogen nakker hinanden. Jeg er ikke engang tæt på Renegade, hvor er du? Der var en af hans kloner. Hvor er han? Ikke noget, der lyser op. Nogensinde. Ingenting lyser op. Nu beslutter jeg bare for at løbe rundt, bare for at finde ham. Hvor er han? Hvor er Vome? Er altså ikke så stor. Jeg løber rundt på hele mappet nu. Jeg har været hele vejen rundt. Hvor er han? Ah, der var han. Yay. Og nu er han så udmærket godt klar over, at jeg er efter ham. Specielt når jeg gør det her. Wee, se mig, se mig. Nå, okay, du løber væk. Ew. Ah, på. Nej, du har mute. Okay, jeg lægger mig bare ned, det skal da ikke være på den måde. Jeg troede bare, vi legede tage fat, men du er åbenbart ikke med på lejen. Du skal bare sådan tabe mig, du behøver ikke give mig et knæ i maven. Og nu skal jeg så efter det, vi siger igen, og lige nu har jeg sådan set besluttet mig for. Det her, jeg gider simpelthen ikke. Jeg skal simpelthen rundt og finde ham, så han kan stunne mig. Så stunne mig, tak. Double score. Fordi i mit hoved er regnet ud, jeg var meget, meget tæt på at få min dobbeltscore. Så nu tager vi det lige stille og roligt efter det første halve spil er fejlet fuldstændig. Og tænker, at det vi siger, han ligger PT på førstepladsen, så er der en meget god chance for, at jeg får ham igen. Så lad os lige holde lidt øje med ham, og selvfølgelig fik jeg ham. Og smed en smoke bomb, og klar til... Og så hvem fanden i helvede smider en smoke bomb der? Men det lykkedes mig heldigvis at få hit and kill. Og uden fokus, uden poison. Men så fik jeg Xavier og Poison og Variety. Så lidt godt var der ved det, og 2000 point, tak, vi er tilbage i kampen. Det tog også kun 5 minutter før TNT tog sig lidt sammen. Men nu resten af tiden der, tager jeg det vist også lidt mere seriøst, fordi jeg er faktisk godt hissig efter de første 5 minutter. Hvor alt bare gør, og jeg har, ja, du er efter mig, ja, jeg ved det godt, jeg har ikke noget, så ja.
Jeg kan lige så godt få mit honorable death, fordi der er ikke så meget andet at gøre. Der er ingen smoke bomb klar, eller noget som helst, og jeg kunne ikke lige finde en mur eller nogen sådan wash ham eller noget for at håbe på, at han ikke havde set mig, for det havde han ret meget. Og lad os se, om vi kan finde det champion. Han var der. Jeg tror, det er ham, men det er ikke ham, fordi så vil han være i mit line of sight nu, så det er ham. Der står du. Ah, ej, hvorfor kunne du ikke lige blive stående i 2 sekunder, så kunne jeg have fået hitten og fokus på dig. Men det nej, og før der så jeg også, at han havde taget resistance perk. Det betyder, at han ikke er affected så lang tid af min smoke bomb, at jeg faktisk kan nå at få min fokus på ham. Så jeg har valgt bare at poison ham med det samme. Og nu kunne jeg se, at The Sentinel er efter mig, så nu skal I se det. Et godt eksempel på en fin cornerstone her. Han kommer her og da-di-da, hej med dig. Det virker ikke mod rigtig gode spillere, eller spillere der bare er heldige, eller spillere der bare spammer kill hele tiden. Men mod folk der ikke helt ved, hvad de laver, så er cornerstone en ret god ting. Og hvis man kan lokke dem hen til et hjørne, som jeg lige gjorde der. Så hvis de ikke lige bruger deres CMV-view, så kan man godt være heldig at nakke dem. Og nu er jeg så efter det, vi ser igen. Åh, du er efter mig. Er du ikke? Nej, det var du ikke. Hvor er du, vi siger? Åh, jeg fik ikke øje på ham. Jeg blev i hvert fald hacket. Det der, det er Animus hack eller Miner hack. Det er, ja. Det er fordi, det er jo sådan, at selve spillet foregår i en computersimulation. Simulation? Det kan jeg åbenbart ikke sige. Men ja. Og derfor er der en perk, så kan man få hacks. Så kan man nakke hinanden bare ved at hacke hinanden, og jeg er godt klar over, at Wendigate har noget rundt herovre. Smoke! Og jeg nåede lige nok ikke at komme tæt nok på ham hurtigt nok. Så jeg får kun contested kill i stedet for incognito fokus. Det var jeg sådan ret træt af, men det var ikke så meget at gøre ved det. Du er lidt for langsom til en ting, men alligevel så blev der 200, og han er så meget efter mig, ham der. Lad os se, om jeg kan lave det samme igen med en god cornerstone. Jeg er lidt i tvivl, om han kan se mig igennem det der. Det tror jeg faktisk, han kan, fordi at, som I kan se her, det lykkes mig ikke. Så jeg må nøjes med min honorable death, efter han har stået lidt der. Jeg tror, han har nok lige kørt rundt med kameraet og se, at jeg stod lige bag ved muren. Så er der ikke så meget at gøre, specielt ikke, når jeg ikke har min smoke bomb klar. Og lad os se andenpladsen nu, rykkede vi op på. Men der er stadig meget langt op til førstepladsen, hvis jeg husker rigtigt. Jeg kan ikke lige huske, når jeg kigger på stillingen. Lad os se, jeg er igen efter det, vi siger. Jeg tror nok, det er ham, der lever, og det er, du er jo så meget efter mig. Ja, gære mand. Yes. Ja, lad nu bare være. Gå nu væk med dig. Gider ikke lege med dig. Åh, der var du jo, min kære, vi siger. Lad os se, at du løber hele tiden rundt ude i enden af mappet. Åh, kan jeg fange dig? Kan jeg få lov til at fange dig? Ikke rigtigt. Åh, nej. Jo, nej. Det er lige med animation og lag og... Og så døde jeg. Jeg ved ikke lige. Jeg tror, det var den der Animus hack igen. Jeg tror, der er en, der lige har fået den. Så har han, jeg tror, det er... Er det 20 sekunder eller sådan noget, hvor han kan nakke alle players. Og det får han så 100 kill for hver. Så man får ikke særlig meget for det, men det er sådan en lille... Betræk som en lille minispil. Hvor du, hvis du ser en spiller, så kan du bare nakke ham. Tryk, nak, død. Ligesom der, I kan se nu, der sker på kortet. Det der, det er Animus hack. Hvor man bare ligesom kan gå amok, og jeg så lige The Guardian, han kom lige rundt om hjørnet, og jeg håber ikke, han bliver hacket også, fordi jeg kan godt, det betragter jeg lidt som mit kill. Kom til mig, kære Guardian, kom til mig. Ja, nej, ja, du jo, hyg dig. Jeg giver dig lige klap på skulderen, og så går jeg min vej, så hyg dig, mester, og nyd de næste 3 sekunder af dit liv. Fordi så ligger du dernede og fucking dør. Og igen så er jeg på anden plads, og der var en eller anden, der smed en smoke bomb efter mig. Var det dig? Nej, og der var hendes pursuer sørme. Tak for det, altid godt med lidt hjælp. Og lad os se, vi har 1 minut tilbage. Og jeg mener, jeg er stadigvæk næsten 1000 point bag. Og der var det Guardian sørme. Halløjsa, mester. Kom du der? Bum bum. 450 point, kan vi nå det? 200. Der var der lige en på 7'er der. Du havde ikke opdaget mig en skid. Jamen, så får du da lige en stun i hovedet. Og lad os se, om ikke lige vi kan finde det Vanguard til sidst. Jeg er ret sikker på, at hun er et eller andet sted i den retning. Men jeg synes ikke lige, jeg kan få på hende. Så lad os se. Nej, stadig ikke. En disguise, frøken Vanguard. Jamen, så står du lige der. Så lad os lige gøre arbejdet færdigt. Og det blev sørme til en førsteplads med 30 sekunder igen. Fordi jeg lige fik en streak bonus oveni. Og lad os se, om det kan nå at blive til mere. 20 sekunder, jeg har ikke en... Jeg har 2 pursuers nu, og 1 target.
Og jeg gik ud fra det der var mit target, eller han var, eller min pursuer, nej, snydt TNT, og der var mit target, men hun smider sig lige en smokebomb, så jeg bliver lige så vent lidt, og så kan jeg så komme efter hende. Yay! Og det hele det ender så lige med, at jeg lige bliver slicet til sidst af, jeg har ingen idé, jeg kalder hende bare piraten. Og det lykkedes at vinde med 8 kills. Efter det største fail game, jeg tror jeg har spillet i længe, så lykkedes det alligevel at komme tilbage i spillet. Jeg takker Gud for dobbeltscore, og siger tak for den gang, og vi ses til en ny omgang af Assassin's Creed, eller StarCraft. Jeg ved ikke, hvad det næste er på programmet. Bye bye.